Tani. Hej venner, det er Joseph. Ny video, ny skjorte. Jeg har besluttet at lave en gratis eBay-uddannelse på YouTube, så det bliver fantastisk. Jeg har forberedt flere episoder til jer. Jeg vil nummerere dem, så I kan følge uddannelsen i rækkefølge. Så vi går direkte til sagen, som I kan se, at jeg er på min skærm med det samme, så vi ikke spilder tid. Før videoen starter, giv et kæmpe like. Abonner på kanalen. Husk, at ved 500 likes giver jeg 3 gange 50 euro. Så 50 euro til 3 personer i kommentarerne. Du skal bare like, kommentere og abonnere på kanalen. Bliv endelig hængende til det sidste for at få hele uddannelsen med. Så er vi i gang. Så inden vi går i gang, så er der en ting. At hvis I ønsker skriftlig støtte, har jeg lavet en e-bog på eBay, der hedder Sælg på eBay gratis. Gå ind og hent den. I skal blot indtaste navn og e-mail. Klik på den orange knap, og I modtager den direkte i jeres indbakke. Hvis I vil gå videre med at have sådan et avanceret kursus med over 120 videoer, så er der min eBay dropshipping uddannelse. Alle links er herunder, som du slå til, venner. Så nu tager vi fat på afsnit 1, venner. Hvordan sælger man gratis på eBay? Mange vil gerne vide, hvordan man sælger gratis på eBay, men ved ikke rigtigt, hvordan og så videre. Så jeg er her for at lære jer det. Så først og fremmest er der 2 måder at sælge på eBay på, som privatperson og som professionel. Så vi går over til min skærm nu. Jeg vil vise jer det mere præcist. Så I kan se, at jeg har en pro-konto her. Det er en pro-konto, jeg har. Det er min testkonto, men den er professionel. Når jeg forsøger at sælge noget som helst, som jeg vil oprette en liste for, når jeg trykker på sælg-knappen, og jeg vil oprette et produkt, så skriver jeg en annonce, en helt unik annonce, og så vil de opkræve mig 36 cent i gebyr. Altså, uanset hvad jeg lægger op, uanset hvad jeg gør, er det 36 cent i gebyr, fordi jeg ikke har købt butikken. Så i bund og grund, hvis I har en pro-konto uden butik, kommer I til at betale 36 euro cent i gebyr. Forstår I? Altså 36 cent. Beviset er her, jeg har en testkonto, så jeg har ikke købt en butik, der det koster 25 euro om måneden. Det er der en testkonto, så jeg bruger den ikke rigtigt. Så jeg behøver ikke butikken. Det er 36 øre uden butik med en professionel konto. Hvis du tager butikken igen, så annullerer vi det. Vi behøver ikke at gøre det. Hvis du skal have butikken, går du ind under her kontoindstillinger, og der er en sektion, der hedder tilmelding her. Og hvis du vil have butikken, koster det 25 euro om måneden, og du har ret til 200 eller 300 annoncer. Det afhænger af den konto, du har. Men se fordelene ved butikken. Her viser han dig. Sådan, butikken koster 19,50, uden moms, så bliver det 24 euro uanset hvad. Og i store træk får I sådan 300 annoncer om måneden, og så 20 auktioner. Så i bund og grund er dette den betalte metode. Faktisk, hvis I vil, skal I betale med en professionel konto. Alle, der vil gøre det professionelt, skal enten betale 36 cent per annonce, eller tage en butik for 20, 4 eller 150 kroner om måneden. I kan tjekke fordelene under kontoindstillinger, tilmelding, som jeg lige har vist jer. Folk, der vil sælge på en gratis måde, som ikke vil betale en øre, som vil sælge på eBay, generere salg og tjene penge online på eBay, uden at betale noget som helst. Helt gratis, de skal have en særlig konto. Så når du registrerer dig på eBay ved oprettelsen, opretter du en privat eller personlig konto, og du kan automatisk begynde, og jeg vil ikke sige, at du skal begynde at sælge med det samme, og prøv at få anmeldelser, det taler vi om i et senere afsnit, men når du starter, for ikke at blive grillet på eBay, skal du have anmeldelser, altså stjernerne her, ved at købe og sælge lavprisvarer, og det ser vi på i fremtiden, i et fremtidigt afsnit. Så tag lidt på turisttur, gå lidt rundt på eBay, lad være med at sælge direkte med en konto uden anmeldelser, fordi så kan du risikere at blive blokeret. Så få nogle anmeldelser, start med det, og når du er klar, vil du se, at når du går til dit kontrolpanel, for at få adgang til dette sælgerkontrolpanel, skal du gå til hjælp og skrive sælgerhub her. Så en sælgerhub en gang, og du har den her, du klikker på den blå knap og aktiverer den. Mine er allerede aktiveret, derfor behøver jeg ikke at bekræfte, men du skal bekræfte. Så det her, der er en testkonto. Se ikke på tallene, det er ikke vigtigt. Nu, når du er på dit dashboard her, er der altid en sektion med kampagnetilbud. Du ser her, det er nøglen, kampagnetilbud. Og når jeg er professionel, jeg har ingen butik, men jeg er professionel, så giver det mig intet. Når du er professionel, får du normalt, når du betaler for en butik, nogle tilbud fra tid til anden, men hvis jeg ikke har betalt for en butik, tilbyder de mig intet. Men derimod, især for at opmuntre dig til at sælge, hvad gør eBay så? Hvis du opretter en gratis konto, 100% gratis, igen, jeg gentager, kontoen er gratis at oprette på eBay, du skal bare klikke på, jeg logger ikke ud, men I skal bare gå ind på eBay, uanset om det er .fairtrade.com eller .uk. Jeg opretter en konto, det er gratis, vi beder jer ikke om penge. Og derefter skal du liste. Du skal, når kontoen er åbnet, vælger du personlig ejendom. Og I vil se, at der vil være kampagnetilbud, og typisk for at opmuntre sælgere til at begynde at sælge på eBay og skille sig af med deres varer eller andet, vil de normalt tilbyde dig 150 gratis annoncer om måneden, så du skal bare klikke på kampagnetilbud her, aktiver tilbud. Jeg har ingen lige nu,
men du aktiverer tilbuddet, og så får du automatisk 150 gratis annoncer om måneden. Det betyder, at du kan sælge på eBay gratis. Det betyder, at I kan oprette et produkt på eBay, hvilket jeg vil vise jer i en af de kommende episoder. I skal ikke bekymre jer, jeg har forberedt denne her gratis eBay-uddannelse meget, meget grundigt på YouTube. Der kommer flere episoder, og jeg vil nummerere dem alle. I vil se, det vil virkelig hjælpe jer. Så når I har oprettet jeres personlige konto på eBay, går I ind i sælgerdashboardet her, sælgerhubben, og I går ind under kampagnetilbud, og I vælger automatisk det tilbud, hvor I vil se, der står 150 gratis tilbud. Ja, jeg har det ikke, fordi det er en erhvervskonto, men I vil have det på en personlig konto, fordi det er en personlig konto. Og du kan sælge på eBay gratis, liste produkter gratis, og derefter kan du generere salg uden at bruge 1 krone på forhånd. Så bagefter så skal du bare sende produkterne til kunden, uanset om det er dropshipping eller på lager. Det er så op til dig. Det vil du se i et afsnit. Det ser vi på strategier. Det tager vi op i episode 7, som jeg har planlagt. Så her er det lidt om, hvordan du sælger på eBay gratis. Det er ret simpelt med en personlig konto og med eBays kampagnetilbud, som du kan finde på din sælgerhub lige her. Men der er også noget vigtigt, jeg lige skal fortælle dig. Når du driver forretning, skal du registrere dig. Du må ikke bare gøre hvad som helst igen. Så før eller siden er du nødt til at skifte til en erhvervskonto. Med gratis salg på eBay er det midlertidigt. På et tidspunkt, når I genererer 20 transaktioner over de seneste 12 måneder, eller 3.000 euro, i årlig salgsomsætning, det er det ikke indtægt, det er det ikke nettofortjeneste, det er omsætning, ikke? 3.000 euro i årligt salg eller 20 transaktioner, så skal du angive det. Så du bliver nødt til at skifte til en erhvervskonto. Så kort sagt, den her metode fungerer godt, men den vil kun være midlertidig. Det betyder, at før eller siden, når du genererer godt salg og får succes, vil eBay bede dig om dokumenter. De vil spørge, om du er professionel. Så du bliver nødt til at registrere dig og konvertere din konto til en erhvervskonto. Det er meget vigtigt. Så folk, der vil starte gratis på eBay, det er muligt med en personlig konto og kampagnetilbud, men man skal vide en ting, at før eller siden bliver du nødt til at registrere dig. Hvis du overstiger 20 transaktioner på 3.000 euro, skal du registrere dig og blive professionel. Så det er en metode, der virker, men den er kun midlertidig. Men altså, igen, jeg gentager, eBay er helt fantastisk. Altså, jeg siger det ikke ofte nok, men det er fantastisk, for de har jo kendtheden, de har millioner af besøgende. I behøver ikke at løbe efter kunderne, det er dem, der bringer kunderne til jer. Så I skal bare lægge jeres produkter op på den her fantastiske platform, og kunderne vil købe jeres produkter direkte. Så det er det, der er så fedt. Så I ser alle produkterne, der er. Folk har ikke betalt for at lægge dem op, så det er gratis for. I har en butik til 25 euro om måneden, men bagefter kan I tjene det 1000 gange ind igen. Sådan. Så fordelene ved markedspladser som eBay er, at I kan sælge nå ud til tusinder af mennesker, uden at bruge penge på markedsføring. Og det er folk, der kommer til jer, og ikke jer, der går ud til folk. Sådan, det der er den første episode af den gratis uddannelse på eBay. Jeg vil gøre det her, jeg vil dele skærmen på tværs af alle episoder. Jeg vil holde det ret kortfattet og præcist, så glem ikke, hvis I ønsker papirversionen af videoen, så har I FOI-bogen selv på eBay gratis. Det er gratis, det er det første link i beskrivelsen. Og hvis du vil tage det til næste niveau, så har du eBay Dropshipping-kurset, som er helt fantastisk. Og jeg giver meget værdi på YouTube, men i dette kursus garanterer jeg dig, at der er over 120 videoer, eller over 100 videoer. Det er helt fantastisk. Der er også mange Google-dokumenter og filer til dem, der vil følge med. Så hvis I skulle have et spørgsmål, er min e-mail øverst til højre, og jeg besvarer alle kommentarer på YouTube. Så tak venner, husk at like, abonner på kanalen, og husk at ved 500 likes giver jeg 50 euro til 3 personer i kommentarerne. Så I ved, like, kommenter og abonner på kanalen, og bliv hængende for afsnit nummer 2 af denne gratis træning om eBay. Let's go!